Så halløjsa, gul vipstjert. Sidder du og siger, at jeg er fed, eller hvad? Fed? Nej, altså, men du har jo ikke brug for al den sminke. Du er smuk, som du er. Ikke? Bare en lille bid sviske. Lad være med at kalde mig det. Jamen, det er jo bare en lille chokoladefrø, der gerne vil spise sig en lille sviske. Papa. Nej, hvis I vil have det på den måde, så... You're sitting there, you're talking in circles, you're talking like we didn't go over this already.